Velkommen. Overskriften er demokratisk medborgerskab. To meget lange ord, man godt kan blive en lille smule angst for. Der er det så min opgave at sige, det skal du ikke. Du skal blive glad, du er i godt selskab i dag. Jeg hedder Per, jeg er sådan en rap-type. Det her, det er Vibe, og Vibe er journalist. Sådan en journalist-type. Ja, ja. Simpelthen. Mm-hmm. Og jeg kan godt lide mennesker, jeg kan godt lide at kommunikere med dem, og jeg kan godt lide at blive overrasket, når vi kommunikerer på nye måder. Og det er jo i virkeligheden det, som det handler om i dag. I den første udsendelse, vi havde, der spurgte Vibe og jeg ganske, ganske simpelt lige ud i fjæset på dig, hvad vil du gerne lave om? Og efterfølgende, jamen der har vi så nogle fantastiske gæster, der hver især arbejder på deres helt egen måde med at lave verden en lille bitte smule om. I den første workshop, der havde vi Jonas Risvig, som er instruktør og som laver ungdomsserier. Senere, der skal vi arbejde med politisk musik. Folk, der har protesteret over ting i samfundet ved hjælp af musik. Og den næstsidste workshop, vi har inden da, det er med en bladtegner, altså en fyr, der er hammerne god til at tegne, kan se verden på et hvidt stykke papir, men han skal gøre det på tid, fordi det skal i avisen dagen efter, så han orienterer sig rundt i verden og laver det lynhurtigt til tegninger. Så det er gode eksempler på fire meget forskellige måder at tage verden ind og sige noget om den. Og i dag, der har vi en fyr, der siger noget om verden på en helt anden måde. Det har været super spændende at lave workshops til her de første, ja, to har vi lavet, og nu er vi i gang med nummer tre. Jeg synes lige, vi skal huske på og minde jer om, at den workshop, vi lavede forleden dag med Jonas Risvig, der smed han en opgave ud til jer, og det var en opgave om at skrive et manuskript til en scene, eventuelt optage den, hvis I har mod på det, til hans tv-serie Centrum, som jo er set af 1 million mennesker på YouTube. Det er ret mange. Hvis Jonas synes, det er en god scene, så kan den faktisk komme med i de nye afsnit. Det synes vi var en meget fed opgave. Det var at kigge på jeres eget liv, altså... Hvad sker der i jeres skole, blandt jeres venner, derhjemme på værelset? Så ikke noget med at tænke kæmpe stor James Bond, nu skal vi opfinde noget helt vildt fancy. Det han rigtig gerne vil have, det er virkelighed. Så tænk over, hvad det er, I bakser med. Hvordan I slåser med venner og veninder. Er der noget, der er fedt? Er der noget, der er ikke så fedt? Er der noget, der er sjovt? Er der noget, der er mærkeligt? Zoom ind på det. Skriv et manuskript. Send det til workshop@onlive.dk. Det var workshop@onlive.dk senest den 23. oktober, det vil sige, at I har efterårsferien og ugen efter, det er den fredag i ugen efter efterårsferien, der skal den ligge i indbakken, så smider vi det videre til Jonas. Ja, simpelthen. Men i dag skal vi ikke snakke så meget tv-serie og så meget om lige jer. Vi skal snakke om nogle af de ting, som provokerer lidt, og måske også snakke om kunst, som lige rammer lidt hårdt, hvor man tænker, okay, wow, det var alligevel godt nok, det var lige på. Det glæder jeg meget til. Ja. Ja. Og hvem er det, der skal hjælpe os med det? Det skal en kunstner, der hedder Martin Martensen Larsen, og I kender ham nok lidt, fordi i jeres undervisningsmateriale, så ligger der Pieces of America, som vi også ser på nu. Martin, han har lavet den her fotoserie med folk i USA, som har været udsat for våbenvold. Ja, vi får Martin i studiet, så jeg tror egentlig, jeg vil lade ham fortælle lidt mere om det. Men det er i hvert fald kunst, som siger det ret tydeligt, hvad det er, vi snakker om. At vi snakker om nogen, der har mistet nogle lemmer og noget med nogle våben. Men hvad der mere ligger bag det, og hvad tankerne bag det var, det skal vi snakke med Martin om nu. Og velkommen i studiet, Martin. Tak. Tak for, at du var kommet. Jamen, tak fordi du måtte. Hvad er de for nogle typer, de her mennesker, og hvordan kom du i kontakt med dem? Jamen, de her tre personer, som har været en del af projektet, det er tre forskellige. De kommer faktisk fra, hvad kan man sige, tre forskellige, hvad kan man kalde det, sociale klasser. Altså, vi har Julie, som man så uden hænder og fødder. Hun kommer sådan lidt fra øvre middelklasse og bor i et ret fint hus i Kansas.
Og så har vi Joshua, som har mistet sit ene ben efter et maskeskyderi, og han kan man godt kalde det middelklasse, altså nu tænker jeg sådan indtægtsbaseret, og han bor i sådan et fornuftigt hus i Colorado. Og så har vi Dana, som har mistet en arm, og hun kan man sige er nok ikke, kan man sige, hun er nok under, eller tilhører lidt under middelklassen, og altså har et job et par gange, hvor hun har aldrig været ude for USA. Jeg tror ikke engang, hun har et pas. Så hun, kan man sige, så det er tre personer, der repræsenterer sådan tre forskellige klasser i USA. Hvad fik dig til at lave lige præcis Pieces of America? Jamen, ideen kom for nogle år siden, fordi at jeg begyndte at tænke over det, der står i den amerikanske forfatning i deres andet tillæg, hvor der står, at de amerikanske borgere har et right to bear arms, altså retten til at bære våben. Og så tænker jeg, jamen, right to bear arms, nu kan jeg godt lide ordspil, så, og så tænker jeg, jamen, arms kan jo i virkeligheden også betyde arme. Og så tænker jeg, hvad nu hvis man fandt en person, som havde været ude for en skudepisode, og så mistede en arm som følge deraf, og så placerede hende sammen med et våben. Hvordan ville det så fungere i det her spændingsfelt? Altså, så ville det få... var et våben, der havde frataget hende retten til at bære sin egen arm? Ja, og så kunne man samtidig sige, jamen, altså, om retten til at bære våben, altså right to bear arms, om den på en eller anden måde kolliderer med retten til at have sin arm, for eksempel. Og så tog jeg så projektet videre og tænkte, jamen, så var der Charlton Heston, den gamle filmskuespiller, som nu er død og tidligere formand for National Rifle Association, en meget sådan våben-elskende organisation i USA. Han stod på et tidspunkt og holdt en tale, hvor han sagde, "From my cold dead hands," hvor han, altså, hvilket betyder, at det skulle ligesom være over hans lig, hvis regeringen skulle tage våbne fra ham. Og så tænkte jeg, hvad nu hvis man fandt en, der havde mistet hænderne, og så kunne hun stå på samme måde med riflen, fordi så ville hun enten ikke have hænderne, eller stå med proteser, og så ville det jo bogstaveligt talt være "from my dead cold hands". Så det var på den måde, jeg ligesom gik ind og legede med de ord, som egentlig bliver brugt i den amerikanske våbendebat, og så placerede det i en ny sammenhæng. Jeg tænkte, vi måske lige kunne se nogle fotos af Julie, som vi talte om før. Og så tænkte jeg, om du kunne fortælle, nu har jeg allerede fortalt lidt om, hvem hun er, men fortæl lidt mere om hende. Ja, altså jeg kan jo starte med at fortælle, hvordan jeg fandt den, som jeg jo ikke lige nåede at svare på før. Julie, hun blev skudt under et røveri i Kansas i 2015 i Wichita. Og hun blev ramt i brystet, og hun røg så i koma og havde et stort blodtab. Og som følge af det her blodtab, så oplevede hun celledød i hænder og fødder. Hvilket betød, da hun vågnede op fra komaen, så var beskeden til fra lægerne, at de blev nødt til at amputere hendes hænder og fødder. Så lige pludselig i en alder af 61, hvor hun jo havde tænkt sig at nyde sin sidste år som skolelærer, som hun var, og så derefter gå på pension, så blev hendes liv lige pludselig vendt op og ned, og hun kom til at gå på en tidligere pension og har brug for hjælp døgnet rundt. Og da jeg skulle i gang med det her projekt, så blev jeg ligesom nødt til at finde ud af, eksisterer de her folk overhovedet? Altså, et er jo, at jeg får ideen, men er der overhovedet nogle folk, som har været ude for skudepisoder og så mistet lemmer? Så det var noget med at google og sige, missing arm, missing foot, missing hand, og så google shooting incident. Og så kom der jo langsomt historier op fra lokalmedier om de her personer, der var blevet skudt. Og så kunne man jo få deres fulde navn i, og så måtte jeg jo så forsøge at finde ud af, er der en mailadresse til dem, eller kan jeg finde dem på de der white pages, som er de gule sider herhjemme, eller krak. Og så måtte man jo så bruge deres sidst kendte adresse, og så måtte jeg sende fysisk brev til dem, hvor jeg ligesom præsenterede mig selv med min egen mailadresse, fordi så behøvede de ikke skrive fysisk tilbage til mig, så kunne de jo skrive direkte til mig på mail. Og så må man bare håbe det noget frem, ikke? Og det gjorde det så i de her tre tilfælde, og Julie var så en af dem. Sikkert detektivarbejde. Ja, altså særligt Dana var svær at finde, fordi hun fremgik ikke af de hvide sider, men det gjorde hendes bror, som tilfældigvis var nævnt i den eneste artikel, der var om hende, så jeg måtte ligesom finde gennem broren, og det viste sig, at hun boede i brorens hus, fordi hun ikke havde råd til sit eget. Så det var ren held, at brevet ligesom nåede frem til hende. Hvad er det sådan en idé her, den vækker i dig, der gør, at du rent faktisk graver og graver og graver og skriver breve over Atlanten? Altså man kan sige, at jeg går som regel et par år, når ideen er kommet, ligesom at summe over den, om den holder. Og så ligesom får de her billeder ind i hovedet. Jamen, hvad er det skal bruges til? Hvad er det, det kan? Er det relevant? Og så jo længere jeg går og tænker over det, så tænker jeg, jamen, det skal jeg lave. Og så kan man sige, så begynder alt det mindre sjove arbejde. Fordi det er ikke
det er også, det byder på mange frustrationer, fordi nu kommer det praktiske del, fordi et er ideen, og så skal man materialisere den. Og så er der alle de her mellemregninger imellem, hvor man skal få fat i de her folk, og de skal sige ja, og de skal have tillid til en, og der er en masse rejsen skal forberede sig, jeg skal have fundet en fotograf, fordi jeg kan ikke selv tage billeder på den måde, så jeg skal ud og finde en fotograf, der kan gøre det her for mig. Men det er simpelthen det her med, at jeg har brug for at se det her fysisk, det, den her idé, og derfor bliver jeg nødt til at lave det, uanset hvor meget det koster, og hvad det hvor lang tid det tager. Det er en elendig forretning for mig, fordi jeg er en super dårlig forretningsmand, og når jeg har lavet et projekt, så har jeg det med at glemme det. Der er ikke noget, der altså holder måske en fanisering og giver et interview, og så er det videre til næste. Så der er ikke nogen økonomi i det, og man bruger en masse tid, hvor man ikke rigtig aner, hvad produktet kommer ud med, og involverer en masse mennesker. Men det er fordi, at jeg er så... jeg er så klar på at lave den her idé, at det her arbejde, som følger efter, det... Det går jeg ligesom bare i gang med, uden at tænke nærmere over det. Så jeg skal prøve lige at se tidslinjen for mig, kan man sige. Fordi i den her workshop, der arbejder vi jo med, at der kommer et eller andet konkret resultat. Ja. Det kan være en aktion. Et eller andet form for noget aktivisme. Det kan være et konkret produkt i form af en planche, en plakat, en sang og de genre, vi nu ellers har arbejdet med. I de tilfælde, så kan man sige, at du ser et foto for dig. Et foto, som kræver helt vildt meget for at blive realiseret. Men dig, der forestiller dig fotoet op i din fantasi, kommer faktisk fra et ordspil omkring dobbeltbetydningen af det amerikanske ord arms, der både betyder våben og arme. Så der er vi sådan et skridt tilbage fra at kunne forestille sig et slutprodukt. Grunden til, at du så er herover og laver en lille jam session op i din kunstnerhjerne omkring et ordspil, det må så komme fra, at du på en eller anden måde er tiltrukket, skråstreg frastødt på samme tid af noget omkring våben, vold, våbenloven i USA. Du bliver måske provokeret af det. Nogen vil kalde dig provokunstner. Du vil selv kalde dig en, der laver kunst om noget, der provokerer dig. Så det er der, vi starter det hele, tænker jeg. Det er det, der ligger dybest i dig. Ja, altså man kan sige, emnet er jo ikke tilfældigt. Altså, jeg har jo arbejdet også før med dødsstraf, som vi måske kommer til at snakke om lidt senere, men i forhold til det her med våbenlovgivningen og USA, jeg er altid meget, meget interesseret i USA, og de her emner, der ligesom splitter befolkningen, og som også er meget, meget fremmed for os her i Europa og i Skandinavien ikke mindst, det med at have adgang til våben. Altså vi har jo meget restriktiv våbenlovgivning her i Skandinavien og resten af Europa. Så det der med, at der er nogen, der bare kan gå ned og købe, når de er fyldt 18 og skal udfylde nogle papirer og så lige få et tjek og så kan gå hjem og lægge en våben eller et stykke våben i hvad hedder det, kommoden. Det er jo noget, der er vildt for en europæer og en skandinav. Og det vil jeg gerne undersøge. Og så samtidig fordi, at vi oplever gang på gang, at der er de her skoleskyderier, eller masseskyderier, eller enkeltskyderier. Ikke? Altså, vi kan jo se, at antallet af dræbte i USA er så højt, altså antallet af skuddræbte i til sammenligning med øvrige lande. Så jeg tænkte, det var værd at undersøge. Og så tænkte jeg, i stedet for at gå ind og tage debatten omkring for eller imod, så sige, jamen, der er nogle ofre også, og hvad er det, de oplever? Fordi vi fokuserer jo oftest på statistikkerne, hvor folk er hvor de bliver dræbt. Men der er også nogen, der overlever, og dem hører man ikke særlig meget om. Så det var indgang. Og allerede der synes jeg jo, at dit projekt er smukt. Fordi faktum er, at dem, der bliver kanoniseret med et pænt ord, altså dem, vi kender navnene på, det er jo dem, der valgte at gå ind og skyde deres kammerater på en skole. Dem kan man huske. Og det er jo, tænker jeg, et kæmpe, kæmpe stort problem i sig selv. Fordi dem, der gør de her vanvittige ting, man kan kalde det et råb om hjælp, ligesom et selvmord kan være det. Man kan undre sig over, at nogen kan få sig selv til det. Men for mig så ser det ud som om, at det er et forsøg fra nogle mennesker, der føler sig usynlige, til at føle sig magtfulde og synlige. Ja. Et ganske, ganske kort øjeblik. Og det er du fuldstændig ret i, fordi de har selvfølgelig givet interview rundt omkring til lokalmedier, og så er de ligesom blevet glemt. Fordi de har haft en virkelighed, hvor at de her tre har mistet lemmer, og så har de bare ikke fået særlig meget hjælp fra staten i forhold til proteser. Det har de selv skulle gå ud og skaffe penge til.
Altså, hvor i Danmark kunne man forestille sig, at man ville få noget hjælp fra staten, hvis man mistede en arm i en eller en ulykke, eller hvis man havde udført en skudepisode med en, der havde gjort ulovlig brug af et våben, så ville staten måske gå ind og hjælpe med at få pengene til protese. Men i USA, der er det altså op til dig selv at finde det her, og der har de været meget afhængige af donationer. Dana har jo ikke nogen protese af samme grund i dag, fordi hendes netværk ikke er særlig bredt. Hvor Julie, hendes protese kostede $260,000, men det var gennem en privat donation. Wow. Det havde hun jo ikke råd til selv, selvom hun er relativt velstillet. Så det var også det med at sige, at altså, de bliver glemt. Altså, man tænker, at de er overlevet, så de er nok kommet videre. Hvor dem, der er døde, det er det tragiske. Og så er der gerningsmanden, som du nævnte, som man ofte hører om i medierne. Ikke? Så jo, de følte, at det var rart, og at der blev sat fokus på det, og at deres daglige kamp for ligesom at komme tilbage til livet ligesom blev portrætteret på en eller anden måde. Ikke? Og det er jo et element, jeg synes er provokerende i den her debat. Altså et er for og imod våben. Jeg ønsker ikke den amerikanske våbenlovgivning til Danmark. Men det er ikke den, der provokerer mig særlig meget mere, end at der er nogle overlevende, som bliver fuldstændig glemt, og som er overladt til sig selv, til trods for, at deres hverdag er fuldstændig vendt op og ned. Mm. Altså, det provokerer mig. Det kan være, at vi lige skal se nogle billeder af Dana og Joshua også, når vi nu taler om dem. Vi har Dana på skærmen lige nu. Jeg tænker, hvis du lige bare lige give et par hurtige ord til dem, og så kunne jeg godt tænke mig at høre bagefter, hvordan de reagerer på, at du kommer og spørger om, og du må fotografere dem, også fordi du kommer med et skandinavisk mindset til den her våbenlovgivning, og de sidder jo i en helt anden kultur. Ja, netop. Altså Dana, hun er i slutningen af 40'erne og bor i Pennsylvania ude i en meget lille by, som jeg aldrig har hørt om. Hun blev skudt på en bar i 1998 af en person, hun kendte fra high school, som egentlig kom for at skyde hendes daværende kæreste og ramte sig forbi og ramte hende så i stedet for, så hun mistede armen. Så hun kørte sig ud og viste den bar, hvor det var sket. Ja, hun bor så i sin brors hus med sine to tvillinge, teenage-døtre, og arbejder som bartender 2 dage om ugen. Og ja, altså nu har hun levet med det her siden 98, så jeg tror egentlig, hun har vendet sig til den her tilstand. Da jeg skrev til Dana og de andre, jeg startede med at få kontakt til Julie, og jeg gjorde jo meget ud af at forklare i brevene, hvad det var, jeg egentlig godt kunne tænke mig med det her. Og skrev, at jeg godt kunne forstå, at det var mærkeligt, at jeg henvendte mig og ud af det blå, og at jeg på ingen måde var interesseret i at udstille dem, eller latterliggøre dem, eller noget som helst andet, men at jeg ville tage det her alvorligt, at det ikke var et projekt omkring for eller imod våben, men et fokus på spændingsfeltet mellem det, at man havde mistet lemmer, og det, at man stadig havde våben, og så også det med, at man var overlevende. Og da jeg så snakkede med Julie, eller mødte Julie første gang i Kansas, hun havde forinden skrevet en mail til mig og sagde, jeg er på. Jeg er simpelthen på. Sådan. Ja. Så der var ikke så meget frem og tilbage, og så skrev jeg selvfølgelig mere med ind om, hvad det var, vi havde tænkt, og så er det mere praktiske, hvornår kommer vi, og kunne vi få nogle billeder af jeres hjem, så vi ligesom kan se, hvor det er, der vil være godt at tage billeder. Men hun var på fra starten og sagde, det vil jeg gerne. Alle hendes venner havde rådet hende til ikke at gøre det. Det er jo en meget konservativ stat, hun kom fra i Kansas, og de har sagt, hvad vil de her europæere? Altså, vil de bare komme og fjerne vores våben fra os, eller køre en kampagne om, at våben er skidt og det ene og det andet? Men hun havde så overtalt mig og sagt, jamen prøv at høre, hun havde overtalt dem til at låne nogle af deres våben også, fordi vi har sagt, at vi har brug for en masse våben til ligesom at tage ind i de her billeder. Julie havde nogen selv, hvilket jeg jo var overrasket over. Men de var så ligesom, de havde så sagt, det styrer du, Julie, så de havde lånt hende en masse våben, og da jeg så kom derover til Kansas og snakkede med Julie, så sagde jeg, hvordan mærkeligt er det, der brev kom? Så sagde hun, ja, det var det. Altså, men hun synes også samtidig, at jeg havde beskrevet så godt, hvad det var, jeg ville med det her, at hun var ligesom blevet betrykket i det. Og da hun så havde skrevet til mig på den mailadresse, jeg havde angivet, og svaret tilbage, altså, så kunne hun jo så se, så var det ikke helt skidt. Så var det ikke bare en eller anden noget spampost, hun havde fået. Ja, for hvis man skal være helt ærlig og være helt hardcore, så er Julie jo faktisk en rekvisit i din fantasi om et kunstværk. Ja. Jamen, det er du fuldstændig ret i. Altså, man kan sige, at grunden til, at jeg skriver til hende, er, fordi hun opfylder i anførselstegn perfekt det, som jeg har forestillet mig, projektet skal være. Så det er rigtigt, at hendes situation passer fint ind i den kontekst, eller det koncept, jeg har udviklet på forhånd.
Men det, der er vigtigt at sige i det, det er også, at når man laver den her type projekter, enten det er folk på dødsgangen, som sidder i en meget sårbar, skrøbelig situation, eller man henvender sig til en som Julie eller Joshua Dana, som også er i en meget skrøbelig situation, så er tillid simpelthen nøgleordet, det helt centrale. Altså, og det er også derfor, at et af alle de samtaler, der går forud, og den samtale, der er, når man kommer, men det er også oftest kontakter, der foregår årevis efter. Altså, jeg er stadig i kontakt med Julie og Joshua og Dana. Det er blevet et livsprojekt for dig. Ja, og sådan har det også været med dem, jeg har lavet i forhold til dødsgangen. Der har jeg jo skrevet med nogle af dem i årevis. Så man må forberede sig på, at hvis man går ind i et projekt med den her type mennesker, eller den her mennesker i den her type situation, så er det altså ikke gjort med, at man tager over, tager nogle billeder, og så hjem, og så siger man tak for den her gang. Altså, så følger der nogle forpligtelser med. Og det er jo, kan man sige, det der jo også er bærende i forhold til tilliden, når man kommer. Ikke? Dana, hun kan man sige, hun skrev til mig og sagde, jamen, må jeg skrive til Julie? Jeg havde skrevet til Dana, at jeg havde været i Kansas, og vi havde taget billeder af Julie, og hun spurgte, er det i orden at skrive til Julie for lige at høre, hvem I er? Så sagde, det skal du endelig gøre, og det har hun så gjort. Og så Julie havde jo givet hende, så at sige, en god rapport og sagt, at vi var til at stole på og flinke. Så det åbenhed og tillid er fuldstændig centralt i sådan et projekt her. Ellers skal det ikke lade sig gøre. Men det er jo så dem, du arbejder med, og ja, dem, du skal overtale til at være med. Og det er jo i sig selv grænseoverskridende nok, måske både for dig og især for dem. Men en ting er det, noget andet er, når den her serien så er færdig, og du smider den ud i verden, hvordan er reaktionen så? Jamen i Danmark, der kan man sige, der er det jo, der fokuserer man jo meget på, altså der tager man jo selvfølgelig den forundring over den amerikanske våbenlovgivning med ind i den måde, man ser billederne på og siger, det er jo også så dårligt, at de har den våbenlovgivning, og nu skal de snart til at gøre noget ved det. Og vi hører jo også jævnligt om skoleskyderier og så videre, ikke? Så den bliver jo placeret i den kontekst med det samme, ikke? Det er selvfølgelig ikke så tit, man ser overlevende personer i den danske, altså i en dansk sammenhæng, hvor man præsenterer dem det, fordi man hører om det antal dræbte i den her skole eller det her universitet osv. Men altså, den reaktion, jeg har fået herhjemme, har været, at det har været ret stærke billeder, og at man så også har undret sig over, at de her personer stadig tror på retten til at bære våben. Fordi det gør de alle tre. Julie er den, der er mest kritisk over for altså antallet eller typer af våben, man kan have adgang til. Men i bund og grund tror hun på, at alle har ret til at have et våben derhjemme, og det har hun jo også selv. Og hun har intet problem med at posere med våben, heller ikke den type våben, hun selv blev skudt med, som også er på en af billederne. Og så reaktionen herhjemme har været, at det er stærke billeder, og det er måske heller ikke noget, vi oftest bliver præsenteret for. Og så samtidig det der med, jamen, hvordan i alverden kan de stadig gå ind for våben? Og så bliver man jo altid lidt nysgerrig, når man ser nogle kroppe, der ikke lige ligner gennemsnittet. Og der er mange, der spurgte ind til det medicinske. Jamen, hvordan kunne man miste både begge hænder og fødder? Og hvordan med hvad hedder det, benet her? Og Joshua for eksempel. Det var jo en historie, vi hørte om herhjemme. Han blev jo offer under masseskyderiet i en biograf i Colorado i 2012 under en Batman-premiere. Og den kan jeg selv huske, jeg hørte i nyhederne dengang i 2012. Så der er også den kontekst, at han lige pludselig var en af dem, der overlevede derfra. Der kommer et ansigt på en historie, som var over hele verden. Ikke? Jeg var så over i USA og udstillet i august måned i New York. Og der var reaktionen en smule anderledes. De synes jo, billederne var virkelig sådan flotte, og hvad hedder det, de synes, det var altså barske. Og så sagde de, nå, så du har taget billeder af krigsveteraner. Og sagde jeg, nej, det er skudoffer i jeres egen baghave, så at sige. De troede simpelthen, at det her det var personer, der havde mistet lemmer i Afghanistan og Irak som krigsveteraner. Det er her, altså det, eller det er her i jeres eget land. Og det var de meget overrasket over, fordi og det gav et indtryk, eller det bekræftede mig i, at det her det er nogen, som man ikke ofte hører om i den amerikanske debat heller. At man fokuserer på dødsstatistikkerne, og så ellers den politiske debat, og nu skal vi også gøre noget ved våbenlovgivningen og gøre den mere restriktiv. Og så er der en gruppe mennesker, som man aldrig hører om, og som i virkeligheden er dem, man bør bære foran, fordi de har da om nogen et vidnesbyrd. Og så kan det godt være, at de ikke lige kan bruges af alle politikere, fordi de stadig støtter retten til at bære våben, men altså, jeg vil da mene, at de har fået en eller anden form for ret til taletid efter det, de har været ude for.
Det er ret vildt kulturclash, ja. Det er ude i. Altså, når vi er herhjemme, vi tænker straks, okay, våben, det er vanvittigt. Vi kan huske Parklands, vi kan huske Aurora, som du selv taler om, og alle de her skoleskyderier, der har været, og biografskyderier. Og så kommer du til USA, hvor de er sådan, om er det veteraner, og man er stadigvæk det, at man kan være pro the Second Amendment, altså pro-våbenlovgivning i USA, og alle har ret til at bear arms, som vi snakker om. Selvom man har været udsat for sådan noget. Det må være ret vildt som kunstner at lave noget, som bliver så forskelligt modtaget. Hvordan er det? Jamen det er jo, man lærer meget. Altså, fordi et er, at jeg kommer med mit udgangspunkt, som er europæisk og skandinavisk, og tænker, jamen på et eller andet tidspunkt, og, altså det her tænker jeg jo for år tilbage, og også tæt op til projektet, tænker, på et eller andet tidspunkt må de forstå, at det her, det går altså ikke længere herover i USA. Der er for mange historier, og nu må politikerne der finde ud af, og hvad hedder det, republikanerne, som især er dem, der støtter retten til at bære våben, må der kunne indse på et tidspunkt, at den der med, det er ikke våben, det er ikke våben, det er gerningsmanden, der dræber, ikke? At den ikke holder i længden. Men så kommer man derover, og så møder man de her personer, hvor at, fordi jeg havde spurgt i brevet, jamen, jeg kan sagtens forstå, hvis I synes, det kommer for tæt på, at I vil overhovedet kunne være i stand til at posere med våben, nu når jeg ved, for det er ingen problemer med. Og det overraskede mig. Og så overraskede mig ekstra det, at de så stadig støttede retten til det. Men det gav mig så den forståelse, at det her det er langt mere nuanceret, end jeg overhovedet havde forstået. Altså, at retten til at bære våben er så indkodet i amerikanerne, hvad enten de er demokrater, uafhængige eller republikaner, man kan ikke længere sætte den der historie op med, om det er bare konservative gamle hvide mænd, der vil have retten til at bære våben, og så er der sådan liberals, der gerne vil dæmme op for det. Det er simpelthen et bredt kammer amerikanere, som mener, at det her, det er simpelthen deres ret. Det er retten til selvforsvar. Og så kom jeg også til at tænke på, at der er jo, jeg ved ikke, flere hundrede millioner våben i omløb i USA. Så hvis der skulle komme en eller anden præsident og sige, Nu gør vi virkelig noget ved våbenlovgivningen, nu gør vi den så restriktivt som muligt, så tror jeg overhovedet ikke, at det vil have nogen som helst effekt. Tværtimod, så vil man se amerikanerne løbe ud, inden lovgivningen vil blive sat i stand og købe masser af våben, og det vil blive ureguleret. Jeg tror simpelthen, at våbenlovgivningen i USA er kommet for at blive, og det tror jeg ikke nødvendigvis er altså skidt i den sammenhæng. Jeg har ikke lyst til at overføre det hertil, men i USA, der europæernes syn på den amerikanske våbenlovgivning, skal altså ikke ses med europæiske øjne, den skal ses ud fra amerikanernes øjne, og i den sammenhæng giver den altså mening, uanset hvor blodig og drab i den kan forekomme. Det er lige så usandsynligt at sige til en amerikaner, at han skal aflevere sit våben, som det er at sige til en dansker, at nu forbyder vi at gå med bukser. Ja. Jeg ville beholde mine bukser på til det absolut sidste, over min døde, kolde livrem. Ja. Men jeg synes, det er meget interessant det der, når man går ind med en præmis som kunstner. Og det tænker jeg også, I skal tænke over, når I begynder at tænke lidt over, hvad der provokerer jer, det er, at man har jo, og det har vi talt om før, men man står jo i et ståsted der, hvor man er. Den baggrund, man har, den opvækst, man har, det land, man lever i, den kultur, man lever i, og har en verdensopfattelse derfra, hvor jeg står. Og så er det altså ikke ensbetydende med, at de folk, man taler med, eller tænker på, eller gerne vil snakke med, står på den samme isflage tankemæssigt som dig selv. Og der bliver man nogle gange nødt til at lige at krasse den der overflade, og måske også selv lære noget. Altså, en ting er, at man går ind i projekter og har en forudindtaget mening og holdning og en idé om, hvad det er, man gerne vil. Noget andet er, projekterne måske også, der kommer noget retur, som man lige skal tage ind og lære af, og så bliver det måske lidt noget andet. Og det synes jeg faktisk er ret interessant, at du også. Altså, du startede det her med én tanke, og så har du egentlig lært noget. Altså, der er et meget større perspektiv. Og da pandemien startede i USA, da vi startede herhjemme, så hamstrede vi alle sammen toiletpapir og gær, eller hvad det nu var. I USA, der var det våben. Altså, der var der simpelthen lange, lange køer ude foran våbenforretningerne. Og på den måde, altså, der kan man jo virkelig se, det er deres DNA, og det bliver svært at tage fra dem. Du og jeg, vi har talt om tidligere, jeg kaldte dig provokunstner, og så sagde nej, det synes jeg ikke, det er. Så sagde, det synes jeg måske, du er. Så det er jo sådan ret provokerende. Men kan du ikke give et par ord på, hvorfor det er, du synes, du ikke er provokunstner? Ja, fordi det har jeg, altså det har jeg blevet præsenteret for nogle gange igennem årene, at det er ligesom den kategori, jeg falder i. Og det kan jo selvfølgelig skyldes, at jeg tager nogle områder op, som er meget konfliktbåret, og så præsenterer dem på en ny måde.
Men grunden til, at jeg ikke synes, at jeg er provokerende, det er, at det starter med, at jeg bliver provokeret. Altså, jeg bliver provokeret af noget, jeg ikke synes giver mening, og noget, jeg undrer mig over. I det her tilfælde, så undrede jeg mig over, at man ligesom glemte en rettighed, i forhold til, at altså i forhold til Peace of America, at man glemte den her rettighed med, at man har vel også ret til en fuld krop, selvom man også har retten til våben, men bliver den retten til den fulde krop til gode set, bliver den beskyttet samtidig med, at man forsøger at værne om retten til at bære våben. Og det, der synes jeg, der var et misforhold der, og det blev jeg provokeret over. Og jeg blev provokeret, så må jeg sige, hvor skulle jeg blande mig i amerikanske affærer, men det er jo fordi, vi bliver påvirket af USA hver dag. Og vi har da også af til haft politikere, som har flirtet med tanken om, at lovlydige borgere skulle have ret til våben. Det har jeg selv siddet og tænkt, jamen, det synes jeg er verdens dårligste idé. Men så bliver man nødt til at forholde sig til, at vi bliver hver dag inspireret af USA. Vi har jo Halloween, og vi har musikkultur, filmkultur, alt stort set. Ikke? Eller ikke alt, men meget kommer fra USA. Så hvorfor skulle vi ikke også have til lade os friste af politiske produkter, de også har? Ikke? Men jeg viser, synes jeg, egentlig bare noget, der er. Jeg går ind og siger, jamen det her, det er det, man siger om våbenlovgivning og i tilfældet dødsstraf, det siger man om dødsstraf, og så trækker jeg det ud og viser det i en konkret sammenhæng. Og der er konsekvenskunstner. Du viser konsekvensen af det, der provokerer dig. Ja, altså ja, eller man kan sige, jeg forsøger at gå ind på præmissen af, hvad der bliver sagt. Altså præmissen af det, der provokerer mig at sige, jamen, hvad er det så? Altså i forhold til dødsstraffen, som jeg arbejder mest med, at sige, jamen, hvad er det så, tilhængerne af dødsstraf siger, at dødsstraffen kan levere? Hvis jeg lige skal oversætte præmis til vores målgruppe, så kan man sige udgangspunkt. Ja, netop. Hvad er det for et udgangspunkt, de her amerikanere eller tilhængere af dødsstraf har om dødsstraffen? Hvad er det, de siger om den? Hvad er det, de siger, den kan? Hvad er det, de lover omkring? Og så gå ind og undersøge det. Leverer den så det, den lover? Er der et misforhold mellem det, der bliver sagt om dem, og så den virkelighed, der kommer ud af det? Nu ved jeg ikke, om jeg skal foregribe et af de projekter, vi måske kommer til at... Vi kommer til at snakke om dødsstraffen bagefter. Ja, vi skal nemlig ud i en workshops-premiere rimelig snart. Som jeg ser det, som jeg forstår det, så synes du ikke, at du er provokerende, men at virkeligheden er provokerende. Så du sætter måske bare et spotlight på noget, som allerede sker, og som jeg ikke kan gøre fra eller til. Ja. Altså, jeg bliver jo så oftest forundret over, at folk bliver provokeret af det, fordi de burde jo være provokeret hele tiden. Det foregår jo hele tiden. Men det så snart noget bliver konkret, så bliver det også meget mere virkelig for den enkelte, og når man smækker det op i en eller anden sammenhæng. Ikke? Men jeg viser ikke noget, der ikke sker i forvejen. Vi skal tale rigtig meget bagefter om det, der er provokerende, og i hvert fald noget, som jeg tænker er rigtig provokerende for danskere, nemlig dødsstraffen og hvad der foregår i fængsler i USA, i de stater, som har dødsstraf. Men først tænker vi, at vi lige smider en opgave ud til jer. I får 5 minutter til at tænke over, hvad der provokerer jer. Altså, det er så Martin, han taler om, at det er ikke nødvendigvis ham, der bare hiver en provokation op af hatten og tænker, nu skal jeg lave noget, der chokerer. Men det handler om at finde ud af, hvad er der i verden, som chokerer jer, og hvordan kan vi så sætte noget fokus på det. Så hvis I lige tager 5 minutter, jeg kan huske sidste år, da vi var rundt eller workshop, så var der mange, der talte om dyrevelfærd, eller klima, eller et eller andet, hvor man tænker, det her, det rammer mig virkelig. Tænk over, hvad provokerer jeg? I får 5 minutter. De starter nu. Vi håber, at I har talt om mange ting, som provokerede jer. Det er jo en provokerende verden derude, måske, nogle gange. En af de ting, som har provokeret dig, også Martin, det er, nu talte vi om Pieces of America før, som handlede om våbenlovgivning. Ja. Men noget andet, som er i USA, som vi ikke har herhjemme, det er jo dødsstraffen. Ja. Altså, det er jo simpelthen det, at staten kan gå ind og tage dit liv, hvis de mener, at dine forbrydelser har været slemt nok. Ja. Hvorfor fascinerer det dig? Altså, hvorfor er du gået ind i det også? Jamen, dødsstraffen er jo faktisk det, der sådan, så at sige, startede det hele for mig, og så er jeg bevæget ud i andre emner. Men dødsstraffen konkret, det går helt tilbage til teenageårene. Jeg vidste allerede, da jeg var 10 år, at jeg ville læse jura, og så havde jeg samtidig en interesse for USA.
Og da så blev teenager, så kørte den her serie, der hed LA Law, eller advokaterne, i, advokater i Californien, og det forenede jo på smukkeste vis min interesse for USA og juraen. Og stå i den der retssal og overbevise jurymedlemmerne om det ene eller andet. Og jeg havde altid betragtet USA som det her sådan store Disneyland, altså hvor alt kunne lade sig gøre, og synes jeg var misundelig på de børn, der blev født i USA, fordi altså når man blev præsenteret for det i TV, så var det jo bare et stort tagselvland med hvad hedder det, farverige ting, ikke? Og hvad hedder det, fede sko og fed musik og lækker burger og det ene og det andet. Og så i et afsnit i Advokaterne, så var der en person, der blev dømt til døden i den her serie. Og det var simpelthen de der 12 jurymedlemmer, som havde besluttet, at den her person skulle henrettes. Og det vendte fuldstændig op og ned på mit billede af. Altså jeg blev skræmt og fascineret på samme tid. Og det der med, hvad er det en stat kan? Altså her sad 12 mennesker og havde besluttet, at et andet menneske, så at sige, skulle elimineres eller diskvalificeres fra samfundet. Og det rørte et eller andet ind i mig, som jeg tænkte, det havde slet ikke forbundet med USA før. Og det der med at beslutte, at nogen ikke skulle leve længere, det synes jeg var en fuldstændig vanvittig tanke. Og særligt i et moderne samfund. Altså selvfølgelig vidste jeg jo godt, at der eksisterede dødsstraf rundt i sådan mere totalitære regimer som Kina og Saudi-Arabien osv. Men der på en eller anden måde gav det mere mening, fordi der blev det jo brugt også til ligesom at holde politiske modstandere nede eller oprør osv. Så der gav dødsstraffen på en eller anden måde mening, uden at det skal lyde forkert. Men her i USA, det land, som jeg havde set op til, og på mange måder udadtil minder så meget om os, havde lige pludselig den her praksis, som var så fremmed for mig. Og det var ligesom anstødsstenen til, at jeg tænkte, det må jeg vide noget mere om. Og det tog så for alvor fart i slutningen af teenageårene, og så i 20'erne, og stadigvæk. Så har det selvfølgelig ændrer sig, men det betyder, at jeg har faktisk læst flere sider om dødsstraf, end jeg har læst sider på universitetet, da jeg læste jura. Så jeg vil næsten sige, at jeg ved mere om dødsstraf i USA, end jeg ved om jura. Så. Nej, det må godt komme ud i det åbne. Men det var simpelthen anstødsstenen til det. Ja. Og jeg blev provokeret af det, og jeg tænkte, det bliver nødt til. Det var så absolut og så ekstremt, og noget så fremmed for os i vores straffesystem. Og det må jeg simpelthen bore med i. Så det er igen det der med, at du bliver provokeret af en virkelighed. Ja. Vi skal tale lidt om noget af det kunst, du har lavet omkring dødsgangen og dødsstraffen, men jeg tænker lige, for du har jo faktisk også lavet en dokumentar, altså sådan en meget journalistisk indgang til det her emne, og jeg tænker, at vi lige kunne tage et par klip derfra for den her dokumentar, for lige at præsentere, inden vi går ind i selve snakken om kunstværkerne. Dying in Dixieland. You know, I really pray and meditate that there may be some lifeline extended to Carl, and I see it. I see it happening, that he'll live. But my son also kind of requires that I accept the possibility that the state of Texas will murder him in front of the victim's family, in front of reporters, and perhaps in front of me. I'm not sure if I can do that. You know, I really pray and meditate that there may be some lifeline extended to Carl, and I see it. I see it happening, that he'll live. But my son also kind of requires that I accept the possibility that the state of Texas will murder him in front of the victim's family, in front of reporters, and perhaps in front of me. I'm not sure if I can do that. Moren her taler jo meget, i det her klip, der taler hun om håbet. At hun håber, at der vil være noget retfærdighed eller noget barmhjertighed i hvert fald over for hendes søn, som jo sidder på dødsgangen på grund af et voldtægt og et mord. Ja. Ret voldsomt mor. Hvordan er det at tale med en mor, som har en søn på dødsgangen? Jamen det vi også ville med dokumentaren, det var at sætte fokus på noget nyt, netop, hvad hedder det, familien eller de nære pårørende til en på dødsgangen. Fordi man ofte fokuserer på den dømte og på henrettelsen og på offeret osv. Men hvordan bliver de personer, som så at sige ikke har nogen aktie i forbrydelsen, påvirket, de nærmeste? Altså man kan sige, moren og hans søster osv. har jo ikke haft andel i forbrydelsen, men oplever også et tab. Deres familiemedlem bliver jo slået ihjel. Og de kan jo selvfølgelig godt forstå, at han har begået noget utroligt ulovligt, eller noget virkelig alvorligt, og på en eller anden måde skal have en straf. De har så ikke været enige i, at det var dødsstraffen, der var vejen frem.
Men Julie reflekterer, eller hvad hedder det, nu kan man sige, Muina, som vi så billeder i morgen, siger også i løbet af filmen, at hun håber på retfærdighed for sin søn, altså han ikke bliver henrettet, men hun kan også godt forstå, at retfærdighed for offerets efterladte er, at Carl bliver henrettet. Så der er det der spændingsfelt, hun ligesom forsøger at navigere i, at hun jo ikke vil miste sin søn for alt i verden, sin førstfødte søn ikke mindst. Samtidig så ved hun også, at der skal være noget følelsesmæssig kompensation eller erstatning for offerets efterladte. De skal ligesom også have retfærdighed. Mm. Og det at tale med moren var jo en altså moren, Muina, havde jo haft et meget omtumlet liv. Altså hun var jo, havde været en del af hippiebevægelsen og havde været model og taget stoffer og hængt ud med Hells Angels dengang. Og så var hun lige pludselig konverteret til, en gren af islam, sufi-islam, og hun havde skiftet navn og fået 9 børn, som hun havde med 3 forskellige, og hendes første børn, Karl, er jo opkaldt efter Karl Marx, og hun havde andre børn som Justice og Liberty, altså fra den der hippie-periode, og nu hed de så noget med Ismail og, Jalila og så videre. Så der var den her blanding, og hun havde selv været udsat for voldtægt, da hun var ung, hun var sådan nærmest en koncentration af et traume selv, og så oven i det, så sidder en af hans børn altså på dødsgangen. Mm. Ja, det er mildest talt et vildt liv. Ja, det er det. Jeg tror, vi har klippet med Carl, og nu tror vi har det klart nu, så vi også lige kan møde, hvem det er, vi taler om. I would like to say at this point that if I have any regret since December 1st, 1991, is that I did not get on the stand and look the victim's family in the eye and say, look, I'm very, very sorry. Your mother, your sister, or your daughter died heroically proclaiming her love for you. And I'm very, very sorry. Det var så Carl, som jo er ham, der sad på dødsgangen. Og det her klip, der siger han er very, very sorry, og han ville ønske, at han havde set offerets familie i øjnene. Og også sådan, siger sådan meget rørende, at hun jo erklærede sin kærlighed til sine elskede, ja, lige inden han skød hende, som han gjorde. Ja. Han skød hende i hovedet, ja, mens de havde øjenkontakt, så det var ret voldsomt. Altså, det var virkelig en voldsom ende, hun fik. Så Carl er hans mor, så Carl er jo den angrende morder, og han var kun 21, da det her det skete. Så de står selvfølgelig på den ene side af den her debat. På den anden side er der jo de meget stærke tilhængere, ja, af dødsstraffen. Og ja, dem har vi også nogle klip fra for din dokumentar. Og nu til at kigge ud og se, om de er klar, om vi kan se. Klippen, det er en anklageren og en præst, vi skal se fra her, som har en lidt anden tilgang til dødsstraffen. Whenever you see or come in contact with people who have directly contact with someone who'd been murdered, they will favor the death penalty. Matter of fact, if somebody did it to one of our kids, we probably wouldn't have a problem in the world getting around the neck and strangling them ourselves, because of what they have done to us, what they have taken away from us. It can never be replaced. And the only way that justice can be served is for that person who has violated the right to someone else to forfeit their own right to live. And just before the kick came out, he pulled a knife on a fellow soldier. Tremblin deserves the death penalty because he's a cold-blooded, vicious killer. He's a cold-blooded, vicious killer. Yeah. He deserves it. Ja, og det var jo holdningen for Toby Shook, som var anklageren dengang i sagen mod Carl. Nu er han selv forsvar, Toby Shook, så nu sidder han på den anden side af bænken. Men Toby Shook var helt klart fortaler for dødsstraf, i øvrigt også på det personlige plan. Og det var også, kan man sige, tilgangen for en stor del af texanerne. Han sad jo på dødsgang i Texas, at når man begår en forbrydelse som mord, så diskvalificerer man dermed sin egen ret til at leve. Det er det helt simple budskab. Og så er der alle mulige andre filosofiske betragtninger indover, hvad de religiøse eller politiske eller personligt følelsesbaserede, at altså øje for øje mentaliteten, som mange sikkert har hørt om, men også argumenter om, at så har det en afskrækkende virkning. Hvis man henretter forbryder, så er der andre nok afholder sig fra at gøre det samme.
Og man kan sige, i tilfælde af præsten, som vi lige så, Bobby Sparks, jamen så fandt han jo, så at sige, sin støtte til dødsstraffen i Bibelen, hvor det jo ret klart er beskrevet, i hvert fald i det gamle testamente, at den, der slår en anden person, eller den, der spilder blod, skal selv have blod spildt. Ikke? Og det har man jo så tolket, og så er der jo en række meget grumme love, at man kan jo få dødsstraf for stort set alt i det gamle testamente. Ikke? Men det er simpelthen det, man har med at gøre i Texas, altså hvor at man har politik og religion og følelser blandet ind i det strafferetlige system, ikke? Og hvor vi i Danmark selvfølgelig også har følelser indblandet i retssystemet, så forsøger politikerne jo ligesom at opforme det til et pragmatisk at sige, hvad er det, der virker, hvad er det, der fungerer, hvor politikerne i højere grad i USA siger, jamen det er lige så vigtigt, hvad offerets efterladte og befolkningen siger. Altså man forbinder det jo i USA med, at de har faktisk et meget mere veludviklet demokrati, fordi de rent faktisk lytter til borgerne. Hvor at vi i Danmark jo ofte har debatten, har vi familiestraffe for enten spritbilisme, eller for mor, eller for voldtægt, eller for et eller andet. Og siger, at når politikerne de lytter ikke til de almindelige borgere, så er der jo af til kritisk røster for den front. Hvor i USA, jamen der føler politikerne ligesom, at det er deres opgave at omsætte befolkningens vilje til lov, og så dermed sige, se, det er demokrati. Ikke? Det er ret vildt, det der forskel, der er, ikke? Altså, hvor vi jo i Danmark meget er, loven står over alt det her med følelser, hvor i USA, der er det jo virkelig, vi fortjener at slå en anden mand ihjel, fordi han tog en, vi elsker, fra os. Ja. Jeg kan godt forstå, at det har fascineret og også provokeret dig. Og der er jo en ting er, at du har lavet den her dokumentar, som hedder Dying in Dixieland. Noget andet er, at du også har lavet nogle kunstprojekter omkring det her. Blandt andet med Carl, som vi møder her, som jo faktisk blev henrettet. Ja. Kan du fortælle lidt om det? Ja, han blev henrettet i 2008. Hvad hedder det, som man også oplever i filmen. Og vi var inde og filme offerets efterladte, som holdt et pressemøde efter henrettelsen. Altså, hvad hedder det, moren til offeret og sønnen til offeret. Og de læste en sådan pressemeddelelse op, der var ikke mulighed for spørgsmål, med at nu havde de ventet 17 år på, at retfærdigheden skulle ske fyldest, at de ligesom kunne få en afslutning på det her, fordi det var jo sket helt tilbage i var det midten af 90'erne, og så var der jo 5 år, før han blev, så at sige, taget fange, og så var der gået yderligere 11 år på dødsgangen. Så de følte på en eller anden måde, at staten ikke havde ekspederet den her sag hurtigt nok. Og det, jeg så tænkte i forhold til det her, det er jo, at man ofte får at vide i den amerikanske debat omkring dødsstraf, at offerets efterladte får en afslutning, når henrettelsen ligesom fundet sted. Altså dødsstraffen fungerer som en afslutning, så offerets efterladte kan komme videre og ligesom blive forløste. Og det, jeg tit har oplevet, når jeg har beskæftiget mig med det her, det er, at offerets efterladte føler sig lige så skuffet, når den dømte er henrettet. Fordi de har måske ventet i x antal år på, at den her forløsning skulle komme, og fastfrosset, så at sige, deres sorg i venten på det her magiske øjeblik, som så er udblevet, fordi de får ikke deres kære familie med dem tilbage. Og nu er der jo ikke længere nogen at rette vreden hen imod. Altså vedkommende er væk, og der er gået rigtig, rigtig mange år, og de har måske ikke, de har gået og tænkt, jamen så kommer forløsningen der. Og så samtidig så sagde Carl Chamberlain, da han lå på briksen inde i henrettelseskammeret, han ville ønske, at han kunne dø mere end én gang for at vise, hvor ked af det han var over det, han havde gjort. Og så tænker jeg, de to ting med, at man ikke får den afslutning, man håber, og det, at Carl gerne vil dø mere end én gang, og så hvad er det, dødsstraffen lover. Så ved at putte hans aske i et timeglas, jeg fik så tilladelse fra hans mor til at få noget af asken, putte det i timeglas, så kunne man gentage processen, hvor at han ligesom bliver henrettet på ny, så kunne man opfylde hans ønsker om at dø mere end én gang, og samtidig kunne man så spørge, jamen, hvor mange gange skal han dø, før at den her afslutning, forløsning kommer for jer familiemedlemmer eller offerets efterladte. Så det var en interaktiv udstilling, hvor at folk, der var til udstillingen, selv kunne gå op og vende timeglasset. Det var der så ikke nogen, der gjorde, men det kunne man. Og så sige, jamen, alle de gange, I føler, det skal starte forfra. Og det var netop for at sige, jamen, hvis den her afslutning ikke kommer, jamen så skuffer dødsstraffen jo i hvert fald på det punkt. Og det synes jeg, man skal undersøge. Så det handler om at gå ind på præmissen af, hvad folk siger, eller tilhængerne siger, at dødsstraffen kan, og så undersøge, om den så rent faktisk også kan det. Og uden at tage stilling til for eller imod dødsstraffen i øvrigt. Men så tage et nedfaldspunkt omkring det, der bliver sagt om den.
det er sjovt egentlig, at der ikke er nogen, der går hen og vender den, altså tager den præmis. Hvordan blev det modtaget? Og du udstillede, tror jeg, i en, kan det passe, en kirke? Ja, altså, jamen, jeg havde, hvad hedder det, det blev modtaget sådan, at jeg blev beskyldt for ligescanning og provokation, og folk havde åbenbart ikke læst artiklerne nok, og troede ikke, jeg havde fået tilladelse fra moren, og der var to medlemmer for etisk råd, som jeg havde været i debat med et foregående projekt, som havde set sure på mig, så de var mildest talt heller ikke begejstrede for det her projekt. Men de mente jo simpelthen bare, at jeg gjorde det her for at provokere, og gik i øvrigt ikke ind i substansen eller det spørgsmål, jeg ønskede at stille med det. Og så kan det selvfølgelig være svært at få en ordentlig debat ud af det. Men de artikler, der beskrev mig, var ret loyale, og også analysen af, hvad jeg ville, var ret loyal. Og det er jo også vigtigt for mig. Jeg har også et ansvar, når jeg laver sådan noget, med at forklare det ordentligt. Fordi hvis folk undrer sig, eller synes, det er mærkeligt, eller at nu bliver jeg bare gøre noget eller andet for at chokere, jamen så har jeg et ansvar for ligesom at også over for moren, som havde lånt mig asken, og over for Carl, som lå i timeglasset, og sørge for, at det budskab, jeg gerne vil, kommer så tindrende klart ud som muligt. Og så må man så tage de tests, der følger med. Det kan man jo aldrig nogensinde, det vil jo altid ske. Der vil altid være nogen, der er uenige. Det er meget interessant det der igen, ikke? Fordi det er, hvad er provokerende? At han er blevet henrettet, og der er en aske, ja. Og han gerne vil kunne dø flere gange. Ja. Eller er det provokerende, at man tager den aske og kommer i et timeglas? Ja. Altså, hvor I ligger, altså, hvad vejer tungest på provokationsskalaen? Det er ret interessant, at det er dig, der får tæsk. Ja, og mit udgangspunkt var netop, i forlængelse af det, du siger, var jo netop at sige, jamen, det er altså ikke mig, der har foranstaltet, at han kan ligge nede i det timeglas og aske. Altså, han har været et rask menneske, som har ligget på en briks og fået sprøjtet en dødelig cocktail af medicamenter ind i sig, fordi en lov har sagt, at det kan man gøre. Altså det skridt, der er taget for inden, synes jeg, er ret absurd og provokerende. Det her, det er simpelthen resultatet af den lovgivning, som er gået forud. Og så synes jeg ikke, jeg er synderligt provokerende i den sammenhæng. Man synes, at du forstyrrer jo nærmest den offentlige orden. Ja, i hvert fald den indre orden i det menneske, der bliver tvunget til pludselig at se noget forfærdeligt, der er sket. Og det er jo din skyld, kan man sige. Ikke? Men det er meget interessant, det der, hvordan man flytter fokus. Ja. Altså, don't shoot the messenger. Men det er jo lidt det, ikke? Altså, jeg har en ven, der er politibetjent, og han har oplevet mange virkelig hardcore ting, og skrabet folk op af fortorvet osv. Og den måde, som han dealer med tingene på, det er, at han er fuldstændig bevidst om, at de her ting, de ville være sket, også selvom han ikke så dem. Ja. Altså han er virkelig, virkelig god til ligesom at træde til og sige, jamen det forfærdelige ville også være sket, hvis jeg var blikkenslager og vendte ryggen til, eller bare var forbipasserende. Mm. Så det, at jeg gør det, jeg kan, hvor lidt det end måtte være, jamen det kan kun være en god ting. Ja. Du serverer faktisk virkeligheden til os, bare på en provokerende måde. Og det synes jeg er ret sjovt. Jeg synes, det er lidt spændende, at der ikke var nogen, der... Altså, en ting er, hvordan pressen og etisk råd reagerer, men at den der berøringsangst, der er i selve udstillingen. Mm. Jeg havde nok forventet, at der var nogen, der ville have prøvet at vende det. Altså, har du nogen fornemmelse af, hvorfor det ikke skete? Jamen, altså, jeg kunne forestille mig to ting. Altså, hvis jeg selv havde stået der, så tænkte jeg, at jeg ville ikke risikere at ødelægge situationen, hvis jeg lige pludselig tabte den, og så lå aske på gulvet. Det ville måske ikke se så kønt ud. Og to, så måske, at man er i kirkerummet, og det er aske, at der måske er en anden form for en overtroisk berøringsangst med det at sige, det her det er et dødt menneske, og vi er en kirke, og må man så at sige lege med døden. Måske har der nogen afholdt, altså døden er jo stadig et stort tabu, ikke? Og det kunne måske godt have afholdt nogen fra det. Det kunne jeg måske have mistænkt mig selv for at gøre, hvis det var mig, der havde siddet som tilskuer der, ikke? Men det er også vigtigt at knytte til, altså, at når jeg laver de her ting, altså, så er det, at der altid følger et spørgsmål med, som lægges ud til dem, der ser, ikke? Så kan I sige, jamen, synes I dødsstraffen leverer? Tror I på, at den der afslutning kommer? Eller hvad synes I om, at han ikke kan dø mere end én gang? Hvordan kan man komme ud over det problem? Og de spørgsmål er helst det, der skal stå tilbage, ikke? Og så er der jo selvfølgelig selve projektets form. Det kan man også tage stilling til. Og provokationen, den kommer man over på et eller andet tidspunkt. Og så kan man så forholde sig til substansen bagefter, ikke? Altså, jeg er ikke så bekymret over den første... at folk bliver provokeret, fordi på et eller andet tidspunkt, så bliver man også nødt til at snakke om, hvad betød det så, ikke? Mm. Det har jeg også oplevet, at der er nogen, der har taget videre. Hvad sagde hans mor til, at han var i timeglas?
Jamen altså, Muina, moren, som man stifter bekendtskab med i filmen, altså jeg var ikke overrasket over, hun sagde, jeg givet hendes, kan man sige, ret farverige tilværelse selv. Altså jeg tror, hun synes jo, det jo faktisk var smukt, sagde hun. Og man ser jo også i filmen, som mange måske også vil finde provokerende, hvis man på et tidspunkt ser hele filmen, at hun jo faktisk spiser noget af Karls aske, for ligesom hun siger, jamen så en gang har Karl været inde i hende, nu er han inde i hende igen, ikke? Altså, det var også ret vildt for mig at opleve, da jeg stod filmet, men så hun, kan man sige, har ikke berøringsangst med den del af det. Og jeg lovede jo hende også, at det her bliver behandlet på den mest respektfulde måde, ikke? Og forklarede hende fuldstændig, hvad det var, jeg ville med det. Så det havde hun forstået for. Ja, jeg vil jo ønske egentlig, at I alle sammen derude kunne se hele filmen. Så kunne man også ligesom tale om, hvordan man laver en dokumentarfilm. Mm. Fordi du har en holdning bagved, men du lægger det så åben frem som muligt. Mm. Så man starter i høj grad med at se det fra morens side, og ligesom høre alle de ting, der taler for, at Karl på ingen måde er uskyldig, vi ved, at han er skyldig, men at der er gode forklaringer i forhold til hans opvækst, i forhold til, at han har været soldat, oplevet en masse forfærdelige ting og er kommet hjem med traumer. Derefter skifter du fokus til at vise de efterladte, til at vise præst, politi osv., der begynder at stille spørgsmålstegn ved nogle af de ting, som moren siger, fordi hun er jo mor og vil altid forsvare sin søn. Ja. Så man skifter fokus fra hende til det omkringliggende samfund, og på den måde stykker man ligesom sammen sit eget billede af, hvad er virkeligheden. Og det er jo i sig selv lærerigt, ligesom hvordan kigger man på noget udefra og giver taletid fra mange vinkler. Mm. Det er nuancerne igen. Vi talte om det før. Hvis man krasser lidt i overfladen, så er der måske mere til historien end den første præmis, man bare går ind med. Ja. Og det tror jeg er vigtigt at huske lige meget, hvad man kaster sig ud i, men især hvis man kaster sig ud i sådan nogle meget kontroversielle emner, at der er virkelig en palette af virkeligheder inden for den samme historie. Ja. Og en af de ting, vi også ser i filmen, det er jo, at der går nogle publikum ind, da Karl han skal henrettes. Ja. Og det er jo en anden ting, som jeg ved har provokeret dig i USA. Nu nævnte du også, at etisk råd har været efter dig. Jeg tænkte, vi skal prøve at tale om det, fordi i forbindelse med en anden henrettelse, der lavede du jo også en happening, netop omkring det der med, at der skal folk ind og se selve henrettelsen. Kan du fortælle lidt om det? Ja, jeg havde indgået en aftale i 2011 med en fange på dødsgangen, der hed Travis Runnels. Og det var fordi, at jeg havde tænkt det der med, at normalt er det sådan, når henrettelsen finder sted, så er der 5 for offerets familie, der får lov at være med, og 5 af den dømtes familie eller venner, der får lov at se. Og så er nogle officials, nogle lokale sheriffen måske og så videre. Men den er ikke åben for den store offentlighed, sådan som det engang har været i USA, altså i 1800-tallet og frem til starten af 1900-tallet. Og jeg begynder at tænke, jamen, altså hvis amerikanerne er stolte af det her, hvis de bakker op om den og er enige om den, jamen hvorfor skal den så ikke være offentlig? Altså også hvis politikere mener, at den er præventiv, skal børn og unge og voksne så ikke netop se, hvad der sker, hvis man begår noget, der er slemt. Så de ligesom kan sige, at det skal vi ikke gøre. Men af en årsag, så gemmer man den væk. Og så tænker jeg, det synes jeg ikke gav mening. Altså, så er det meget få, der skal klare det beskidte arbejde. Fordi det er jo ikke alle, der bryder sig om at skulle stå og kigge på det der, eller stå og trykke på knappen, eller være fængselspersonale, der står og binder. Jeg kan huske, at man havde den elektriske stol, den her meget gammeldags metode, men som egentlig har været i virke indtil for kort tid siden, at der var der 2 kontakter. Ja. Så der stod 2 fangevogtere, og så vidste de ikke selv, hvilken en af det, der rent faktisk var tilsluttet. Mm. Så ingen kunne være sikre på, at jeg har myrdet en mand i dag. Ja. Det var sikkert Bobby over på den anden side, der gjorde det. Ikke? Og det er det samme faktisk med dødelig indsprøjtning. Der er også 2, der sætter det i gang. Ikke? Og så bødlerne er anonyme. Og det er jo en anden problemstilling, som er værd at undersøge. Men her, der tænker jeg, okay, jeg synes, befolkningen har krav på at se, hvad der er, der foregår, særligt når de støtter op om den. Med andre ord, de bør også tage ansvar for det. Så jeg indgik en aftale med Travis, som har siddet på dødsgang i nogle år, og forklarede om projektet og sagde, må jeg få dine 5 pladser, som normalt er forbeholdt familie og venner, og så sætte dem til salg på en online internetauktion. Så interesserede, gerne tilhængere, kan komme ind og se, hvad det her handler om.
Så, og det sagde han ja til, og så satte jeg auktionen i gang, og så var der ellers ballade herhjemme. Jeg skulle fordi, sige, hvad sker der så? For det er ret, det er jo ret vildt. Det er jo ikke, jeg har en gammel MacBook til salg. Det er en sådan rimelig vild auktion at sætte op. Ja, og det var Politikken, der først skrev historien, hvor jeg gav en interview omkring det. Og så blev jeg ellers kimet ned den dag, jeg kom ud, og jeg skulle i debat med nogen fra etisk råd, og jeg skulle i debat med en, der havde ind og se en henrettelse, og alle troede jo, at jeg blev kaldt dødens købmand, og hvad hedder det, jeg havde udnyttet et sårbart menneske. Jeg kiggede på min Facebook-indbakke, og der var hademails, og stop den syge, auktioner, jeg var syg og klam og pervers, og et skidt menneske, og bare uden moral, af hele paletten, ikke? Og jeg fik så forsøgt at forklare så godt som muligt, hvad det var, jeg ville, ligesom jeg har forsøgt at forklare her, at jeg vil jo egentlig sige, at jeg synes, det var et misforhold mellem, at man, man støtter noget som samfund, men man viser det ikke frem, fordi det kan være ubekvemt for nogen. Mm. Altså, så må der være et eller andet indre misforhold i det her, hvor man siger, at vi er ikke helt trygge ved det her, vi gør alligevel. Altså, vi mener ikke, at befolkningen skal se det her. Befolkningen, vi er også glade for, at vi ikke skal se det. Vi støtter det godt nok, men vi vil ikke have noget med det at gøre. Mm. Og det, der så skete, så blev de her billetter jo så solgt, og der var blandt andet en norsk kunstner, der hedder Morten Wiskum, som jo selv bliver kaldt probekunstner, som købte to af dem. Så det blev også en historie i Norge, og i øvrigt det blev en historie ret andet. Jeg blev interviewet til et brasiliansk ugeblad, hvor det første spørgsmål fra journalisten var, hvordan min barndom havde været, fordi han tænkte, der må være en eller anden galt, så jeg kunne finde på det her. Det må være dig, der er depraveret. Ikke dødstraffen, men det er dig. Ja. Og norsk radio med sådan mygget kontroversielt og sådan noget, ikke? Altså, der måtte jeg virkelig forsvare mig, og de der etisk råd folk, som sagde, det var sygt og perverst, ikke? Men det var, hvad det var. Og så har jeg jo så skrevet sammen med Travis i 8 år frem. Han blev henrettet her sidste år, og projektet kunne desværre ikke blive noget. Jeg blev nødt til at aflyse det og et andet projekt året før. Og det gjorde jeg, fordi hans advokater, som han havde, det er jo sådan, at man er igennem nogle appelprocesser, og meget sent har han fået nogle ret kompetente advokater, som havde bestilt en ny psykologisk undersøgelse, som muligvis kunne gøre, at hans dato kunne blive udsat, eller han i hvert fald kunne få en ny retssag. Og derfor havde de bedt om, at alt, der kunne forstyrre, skulle så at sige fjernes. Og de havde jo kendskab til, at jeg lavede det her projekt. Så i samråd med Travis sagde jeg, så er det bedst, at vi ligesom melder ud, at nu... det kunne skade hans sag. Ja, nu aflyser vi det her. Så jeg skrev også til Morten Wiskum, som havde købt de her to billetter, at vi ville også aflyse det. Og jeg skrev så en kronik her i december, dagen før hans henrettelse til Politikken, som så blev trykt der, hvor at jeg jo dels gav indblik i de breve, vi har skrevet i de følgende 8 år efter projektet, og så samtidig gav en forklaring på, hvorfor at det her projekt med billetter så ikke desværre kunne blive til noget. Fordi vi jo begge to, vi ville jo gerne have, at det skulle have været effektueret, men det kunne det så ikke. Men synes du egentlig som kunstner, gør det noget, at det ikke skete, eller var bare det at sætte dem til salg, og den bølgegang, det gav, var det egentlig nok, eller ville du gerne have fundet den helt til os? Man kan jo sige, principielt er det jo egentlig nok i forhold til at budskabet ude, men jeg har det også sådan, at når jeg finder på noget, lidt ligesom at sige, det ville ikke være nok for mig at sige, at jeg vil udstille noget af at ske i timeglas, og så forklare, hvordan jeg vil gøre det, så skal det også ske. Mm. Så jeg er nok lidt kompromisløs, når det handler om det her. Dermed ikke sagt, at jeg havde sagt til Travis, at han kunne trække sig ud af det her projekt når som helst. Det sagde jeg tilbage i 2011. Mm. Og jeg skulle være den sidste til at ønske at skade, han sagde. Jeg var også blevet gode venner med ham. Vi har skrevet sammen i 8 år om alt muligt mellem himmel og jord. Ikke? Så det var der jo ikke et øjebliks tvivl med at sige, så aflyser det. Fordi det men hvis det ikke var så havde vi jo forsøgt at gennemføre det. Selvom BT havde jo sin tid ringet til dødsgang og sagt, der er den her danske fyr, der ved det her, hvad siger jeg til det? Og så havde de sagt, det er fup, det kan ikke lade sig gøre, det vil vi overhovedet ikke tillade. Så der var også en vis sandsynlighed for, at de måske havde noteret på sagen, at der var sket. Så der var allerede nogle ting, ikke? Takket være BT's mellemkomst. Men han blev så henrettet i december. Og så kunne jeg jo, det bedste jeg kunne gøre, var ligesom at prøve at forklare, hvad det var, vi havde snakket om. Fordi der, og det var også det, vi snakkede om tidligere, det der med at holde kontakt med folk efterfølgende. Det var ikke nok, at han sagde, nå, tak Travis, lige om at få de her 5 pladser. Held og lykke i fremtiden. Altså, vi ses. Ja. Vi ikke skal ses mere, han har sagt. Ja, netop, ikke? Ja. Hvad hedder det? Nej, altså, så det var en 8 år lang korrespondance, ikke? Og det,
det var jo bare sådan, det var. Altså. Fik projektet nogen omtale i USA, og var der forskel på reaktionerne i USA versus Danmark? Jamen, projektet fik jeg lavede et projekt året efter, hvor at Travis også, og det projekt blev vi også nødt til at aflyse, hvor han donerede sit lig til mig efter sin henrettelse, fordi jeg gerne ville forgylde det og lave en Lincoln Memorial i den størrelse, fordi at det der med, at Lincoln forenede nationen, og så det der med, at man poster millioner af dollars i dødsstrafsager, så det, på den måde forgylder man egentlig den dødsdømte. Mm. Og så får han den der, hvad kan man sige, rolle, som forener i lokalsamfundet, som den, der zoner. Og det var den rolle, Lincoln havde, da han forenede nationen. Ikke? Så jeg ville lave sådan en, hvor hans lig skulle balsameres. Jeg havde forklaret i interviewet i avisen, hvordan det skulle gøres, og jeg havde fundet nogen, der ville balsamere. Og så stolen, og så skulle han ellers sættes i sådan et, og så havde jeg fået en animator til at lave, hvordan det ville se ud med hans ansigt og sådan noget. Nå, anyway. Så okay. Altså ligesom den her helt vildt kendte Lincoln-statue, der er i Washington D.C., hvor han sidder i stolen. Yes. En store marmor, tror jeg, det er statue. Okay. Og den blev så kaldt, altså jeg kaldte det Unifier, eller Foreneren kaldte det projektet. Men det fik jeg rigtig meget omtale i USA. Og der fik billetprojektet, fordi jeg sagde jo, at jeg havde lavet en trilogi. Først det med billetter, så det med timeglasset, og så det med det her. Så jeg sagde, at det her det var slutningen på en trilogi. Og så fik billetprojektet også omtale. Men der var det primært det projekt med forgyldelse af livet, der ligesom var det, der fik mest omtale. Så der, var ikke, der kom ikke rigtig nogen sådan stor debat i USA omkring det. Det var mere herhjemme. Mm. Men ja. Men det er ret vildt, altså det vil sige, altså det der med at forgylde et lig, især, altså det er jo at ophøje ham, som vi skulle, altså nu snakker vi før om, hvordan offerets familie har det, ikke også, at de skal have den her afslutning, og det er ligesom the final, og det er der, hvor nu skal de, nu er han væk, han får sin straf, og hvis man så tager ham bagefter og forgylder ham og sætter ham som den alfaderlige Lincoln, der sidder og kigger ud over Washington D.C., altså så får han jo virkelig et efterliv, der vil noget. Det må da også have skabt nogle bølger derovre. Ja, absolut ikke, og min pointe var jo netop... Ja, det er sjovt. Altså, jeg kan mærke, de to andre projekter, der er bare fuldstændig investeret. Jeg kan se det hele for din... Men lige præcis der bliver jeg også provokeret. Ja, men der var min pointe, at der forvejen sker en mental forgyldning, fordi at man siger, vi placerer dig på dødsgangen. Det er utroligt dyrt at have dødsstraffen i USA. Man bruger millioner af dollars. Det kan jeg stå og snakke lang tid om, men jeg kan bare, og så må man tro på mig, når jeg siger, at det koster rigtig mange penge. Og man sidder måske 20-25 år, og familien vil gerne have at vide, hvornår vedkommende bliver henrettet, og han bliver så vigtigt for staten, at han skal henrettes for, at man kan komme videre. Så der sker den her mentale forgyldning, fordi at til trods for, at han i retssagen og i medierne bliver betragtet som monster og værdiløs og umenneske osv., jamen, så får han den her meget centrale rolle som forløseren, så offerets efterladte kan komme videre, og samfundet kan zones, og der er også meget religiøst i det der med, at der skal ske blodzoning, før at man som samfund kan tilgives. Så min påstand var, at den mentale forgyldning, som jeg ligesom prøvede at vise, var allerede sket, ufrivilligt. Men hvad var reaktionerne? Altså... Ja, det var jo usømmelig omgang med lige og alle de der ting, ikke? Altså det, nogle gange kan det være svært at trænge igennem med, altså det er jo noget, man så efterfølgende, altså må, altså jeg kan jo kun gøre mit og forklare, hvad jeg vil med det, og så er der jo af og til nogen, så jeg nogle kunstblogge, der havde skrevet om det, fordi den her gang, der røg det virkelig ud til, jeg gav et interview til Vietnamesisk statsavis, som havde 60 millioner læsere, ikke? Og det var sikkert, fordi det havde noget med USA, så kunne de kritisere USA der, ikke? Så røg det videre til kinesiske og til sydkoreanske, og Brasilien blev ringet op af igen den her gang. Det røg faktisk, jeg tror, det var 50 lande, der skrev om det her, ikke? Men det fik jo selvfølgelig den sensationspræget del, og det rejser jo spørgsmålet, om det forstyrrer budskabet, ikke? Det er jo tit det, jeg bliver spurgt om. Fordi så kommer det også lidt til at handle om dig, i stedet for om ham. Og det skulle egentlig heller ikke handle om ham, det skulle handle om processen bagved. Ja, og det kan man sige, det vil det altid komme til at gøre, hvis man formidler et eller andet. Men så har jeg forsøgt fra gang til gang, og det, man bliver mere erfaren i det, men ligesom at holde skarp på fokus og sige, hvad det handler om. Ikke? Ja, det er jo lykkedes for dig, det som vi har snakket om. Hvordan brænder man igennem? Og i det her tilfælde, jamen, der kommer du igennem til 60 lande, og flere millioner avislæsere og tv-seere, så din provokation, hvad enten den er tænkt som det eller ej, har virket. Mm. Så vi skal jo... Ja? Nej, undskyld. Jamen, det var ikke, fordi jeg ville afbryde dig. Men det gjorde du. Ja, og det var en undskyld. Det var min provokation. Det er bare jo. Ja. Nej, men det er, fordi jeg synes, man skal tænke lidt over noget af det, som vi jo virkelig har talt om, det er, at
der er provokationen, den der rammer, altså du siger, du bliver provokeret nu, jeg vil også sige, nu ved jeg godt, du helst det, vi kaldes provokunstner, men det er en lille smule provokerende, ikke? Altså det er svært ikke at blive provokeret, men det der med, at der skal også være noget bagved, der skal være noget argumentation, noget tanke, der skal være en idé med provokationen. Det synes jeg er ret vigtigt at tage med for det. Nu skal jeg nok må du gerne få lov til at tage jeg med. Vil bare lægge den ud til jer, der kigger med. Fordi nu har du fremlagt tankerne bag 3-4 af dine projekter, og du er jo tydeligvis en mand, der for det første trækker helt tilbage til barndommen i din inspiration, og 20-25 år senere, jamen så popper der et konkret, kreativt, kunstnerisk projekt op. Så det er jo langt undervejs, og i den proces, der har du jo også rigtig mange tanker. Man kan godt kalde det intellektuel kunst på den måde, at der er mange tanker, der bliver trukket, både personligt, politisk, samfundsmæssigt osv. Så det er ret spændende. Altså det er ret det er vigtigt, det der med, at det har været så langt, altså et forløb, og det der med, at der er noget, der ligger og bobler, og jeg tænker, at der også, det oplevede vi i hvert fald sidste år, da vi fik lov til at tage ud og holde workshops i den virkelige verden med rigtige mennesker, altså rigtige elever, at der er noget, der ligger og bobler, om det er MeToo, eller om det er dyrevelfærd, eller hvad det er. Altså, der er. Og det der med at tage den der nagende provokation og tænke lidt over, hvordan kan man så få en debat i gang, for det er vel reelt set det, du forsøger. Ja. Du sætter fokus, nogen kunne skrive debatindlæg, du kommer asken for en død mand i et timeglas, det er dit debatindlæg, ikke? Jo. Det synes jeg er ret spændende. Ja, for mig der handler det om, at provokationen skal være en samtalestarter, i stedet for en samtale slutter. Ja. Man vil sige, jeg skriver raptekster og fyrer dem af i hovedet på folk, og jeg aner ikke nødvendigvis, hvad de synes om dem. Jeg har selv store problemer ligesom med min konfliktskyhed, er også indblandet, men det her med, hvis jeg mener noget, så vil jeg rigtig gerne kommunikere til dem, der mener det modsatte, i stedet for at lukke deres bevidsthed, fordi jeg straks siger noget, der er for firkantet, som er for nemt at sætte i bås. Så det synes jeg jo er den spændende kamp, det her med hele tiden at holde det åbent for modtageren. Ja. Så hvis, ja. Ja, det er fordi, jeg tænker, at vi skulle sådan sætte dem i gang med en opgave. Vi får ikke tid til det her, I får tid til at arbejde med det efterfølgende. Men det der med at tage noget af det, der provokerede jer før, og så tage nogle af alle de indspark, der er kommet fra Martin, altså hvordan han har arbejdet med det, og hvordan er det, så man kan fokusere på den ene ting, altså asken i timeglasset, eller et forgyldt lig, eller hvordan, altså, hvad er det i jeres provokation, I kan zoome ind på, og så blæse op på en måde, så det skaber noget debat. Altså det er ret spændende på at høre, både hvad der bobler i jer derude, og også hvordan I så kunne lege med den der provokation. Og det I nu kommer frem til, det må I meget gerne sende ind på workshops@onlife.dk, altså workshops@onlife.dk, sådan at vi hører lidt om, hvad det er, der kan provokere jer derude, og hvordan I sådan I tager fat i det. Vi er næsten ved at nå til vejs ende, men jeg kunne godt tænke mig at høre, du er garanteret provokeret af noget andet. Er der nogle andre projekter, der ligger og bobler i dig? Ja, det er der tilfældigvis, og jeg er faktisk godt i gang med et. Og den her gang, der har jeg kastet mig over temaet glemte krige og konflikter. Og det har jeg, fordi at jeg for nogle år tilbage, der går altså nogle år, før jeg får takket til, at så går jeg i gang. Men begynder at tænke over det her med, at der er så mange krige og konflikter i verden, og nogle af dem får rigtig meget opmærksomhed. Altså, vi har jo alle sammen hørt om borgerkrigen i Syrien, og vi hører også meget om Irak, Afghanistan osv. Og så er der en masse glemte krige og konflikter rundt omkring i verden, som vi aldrig hører om, men som måske er lige så slemme. Og så er det, jeg tænker, hvad er det, der gør, at de bliver glemt? Og kan man gøre noget for ligesom at få dem op? Så kunne man måske markedsføre dem? Altså, kunne man lave et PR-bureau og så ligesom rebrande glemte krige, så de får politikernes opmærksomhed, altså den her berømte CNN-effekt, så der kan komme skub i det. Med andre ord kan man gøre deres fortælling mere spændende. Det er grundridset i det, jeg skal i gang med, som hedder Make a War, altså eller skab en krig. Mm. Og det er meningen, jeg skal til Kamerun i januar og lave selve projektet der. Og jeg har kontakt med nogle af oprørerne der. Så det er simpelthen et krigs-PR-bureau. Det er også ret vildt. Det glæder jeg mig rigtig meget til at se og høre mere om, og måske har vi der med næste år, hvor det så er et helt andet projekt, så det er måske ikke dødsgang, men så er det krigs-PR, vi skal ud i. Kære folkens derude, I har set, hvordan man kan gøre. Martin, han kunne have taget et skilt op, hvor der stod, jeg kan ikke lide dødsstraf, men der var en
fantastisk forskel mellem, kan man sige, privat manden Martin, der har en klar holdning, og så kunstneren Martin, der angriber det åbent, så at det starter en diskussion, i stedet for at man holder et skilt op, der slutter en diskussion. Så det er det, I skal gøre. I havde 5 minutter tidligere, der fandt I jo naturligvis noget, der krasser, noget, der irriterer, noget, som I gerne vil lave om, noget, som er absurd, noget, som ikke giver mening. Og hvordan kan det blive til et spændende kunstværk? Det glæder vi os til at se. Næste gang, det bliver den 21. oktober. I får lige lov til at holde en lille efterårsferie. Det skal du også være plads til. Der får vi bladtegner Niels Bo Bøjsen på besøg. Han er en af Danmarks mest kendte tegnere. Han har tegnet ufattelig mange avistegninger. Og han kan bare det der med at tage en blyant og sætte ned på et stykke papir, og så næle en kæmpe stor nyhedshistorie. Altså, han skabte også provokunst. Det var ikke nødvendigvis hans mening. Han tegnede egentlig bare det kinesiske flag, og så tog han stjernerne i flaget og lavede om til coronavirus, fordi det var der bare en måde at fremstille på. Vi har en virus, og den kommer fra det her land. Men det skabte en hel masse diplomatiske ballade. Ja, det var den kinesiske regering ikke sådan super jublende glad for. Altså en ting er, at Donald Trump han kalder det the China virus. Noget helt andet er, at selv herhjemme, når man kommer en bladetegning i en avis, så kan man få både kinesiske trolde på det der store internet på nakken, men man kan altså også komme ud i, at vores statsminister skulle lige have en lille... Lige have en lille diplomatisk snak. En lille kop kinesisk te. Ja, det skulle hun. Og det var måske en lille bitte smule bitter, den der kop te. Det var ikke den helt sødeste kop te, de fik der. Men det er altså den 21. oktober, vi skal tale med Niels Bo Bøjsen om, hvordan man kan tage de der kæmpe store nyhedshistorier og lige smide dem ned på et stykke papir, der også bare rammer. Så skal vi. Og den dagen efter har vi vores sidste workshop, og der hedder mediet musik. Det glæder mig, og jeg må selvfølgelig personligt utrolig meget til. Der skal jeg nemlig på banen og lave en vred rap sammen med jer. Der er en genre inden for musik, der hedder protestsangen, hvor man er sur og vred og gerne vil sætte specifikt lys på noget helt konkret ude i verden. Og til at hjælpe os med det, der har vi Bertel Nygaard, som er musikhistorisk ekspert og har totalt styr på, hvordan musik har gjort den slags gennem de sidste 50 år. Han har allerede givet en par eksempler. Skal vi lige høre lidt af det? OCL og Natasha. Hey Danmark, jeg savner dig. Det var noget af det. Det er to eksempler på sådan noget provo-musik, eller i hvert fald music with a message, altså musik, der vil noget andet end at bare underholde. Og det skal vi jo, som Per siger, tale om den 22. oktober. Og I skal tænke over, hvad I gerne vil skrive musik om, fordi der skal du jo lave en dansk protestsang på tværs af 7 kommuner med en masse spændende folkeskoleklasser. Bare lige sådan her, imens at vi er live igennem. Skrible. Kommer den nye... We are the world, han har sagt. Rap-versionen. nu lover jeg. Ellers laver vi noget godt. Ja. Der er de to muligheder. Vi glæder os i hvert fald super meget til både at have Niels Bo Bøjsen i studiet og at få Bertel Nygaard, som jo altså er lektor på Aarhus Universitet, og ved en hel masse om det her med provo-musik. Tusind tak til dig, Martin, for at komme med i dag. Det har været super spændende. Jeg tror faktisk også, det har været lidt provokerende derude. Jeg tror faktisk, der er nogle af eleverne og måske også lærerne, der tænker, okay, det var ret vildt. Men jeg er rigtig glad for, at vi fik nuancerne bagved. Og det jeg håber jeg, det er det, I også tager med derude, at en ting er provokationen, noget andet er selve historien bagved. Tak til dig, Per Vers. Tak til dig, Vibe Rindahl. Ja, tak til dig. Og tak fordi jeg måtte komme, og tak til jer. Vi ses. Ha' en rigtig god efterårsferie. Tak for i dag. Peace.